Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Astrid, kofli, jeg satte den alle i afsnit. Astrid, kofli, jeg satte den alle i afsnit. Jeg tror, der er en anden, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er en anden, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er en anden, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Astrid, kofli, jeg satte den alle i afsnit. Jeg tror, der er et eller andet, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er en anden, der er sat helt forkert sammen. Jeg tror, der er en anden, der er sat helt forkert sammen.